os alle sammen. Og det er jo noget, det skal være indgangsbønden. Det er jo noget, vi skal have i baghovedet, det her. At ikke gå rundt og tro, at det kan aldrig ramme mig. Det er der nok mange almindelige lønmodtagere, der tænker, ja, men det er jo ikke mig, der er kontanthjælpsmodtagere. Men det korte og lange er jo, at efter alle de såkaldte reformer, der er lavet de sidste 5-6 år, hvor den tidligere regering har lavet en ordentlig håndfuld gennemførte reformerne af dagpenge efterløb, strammet op i forhold til førtidspension, flexjob, sygedagpenge, også kontanthjælp, det kan vi måske også vende lidt ind på, hvad Mette Frederiksen nu lavede på det felt, der er jo ikke rigtig noget at prale af, synes jeg, for hende. Og så de nye her, at det der jo er sket, det er vejen fra en tryg tilværelse med et lille parcelhus og en bil og en vorse, eller hvordan det var det sagt, og så til økonomisk ruin for en familie, den er jo blevet uhyggeligt kort. Du skal sådan set bare træde forkert, når du går ud af bussen, og falde og slå dit hoved eller din ryg i et omfang, så du ikke kan arbejde mere. Ja, så sætter alle de der mekanismer i gang, der gør i løbet af et par år, så er du på kontanthjælp, ramt af det nye loft. Måske kan du slet ikke få kontanthjælp, fordi du er gift med en, der har en indtægt. Altså, trygheden på lønmodtagerne er blevet udhulet til det ukendelige gennem de her reformer. Og der tror jeg, at vi har en enormt vigtig opgave i at få oplyst alle kollegaer, familier og venner om, at det er det, der sker. Ikke for at skræmme livet af dem, for det kan man sagtens gøre, men lige for det at vide, det er måske også mening med det, skulle vi lige tænke over. Fordi hvis alle er skide bange for at blive fyret, så har solidariteten trange vilkår, og arbejdsgiveren de har kronede dage i bogstavet forstand. Og det er jo nok også et formål med hele den her politik, udover at der skal spares nogle penge til skattelettelser. Men nu har jeg jo allerede taget konklusionen på det hele. Jeg synes bare, at det er lidt vigtigt at have det som baggrundsmusik, når vi snakker om det her. Så vi ikke kun snakker om, at det er synd for dem, der bliver ramt hårdt, for det er det, men at det indgår i en tænkning hos skiftende regeringer. Den kan vi så vende tilbage til, også i debatten. Hvad er det egentlig for en tænkning? Og hvad er det for noget af det her med øget arbejdsudbud og så videre, men det er den mere teoretiske del af det. Det var bare lige en indgangsfølt, og tusind tak, fordi I stiller op og er med til at diskutere de her vigtige emner. Så vil I gerne høre lidt om kontanthjælpsloftet, integrationsydelsen og de besparelser på SU'en, som jo ikke er vedtaget nu, men som ligger i Lars Løkkes forslag til en helhedsplan. Hvis vi lige tager de her kontanthjælpsloft og integrationsydelse først. Integrationsydelsen, det er jo en særlig lav ydelse, som den nye regering indførte en gang i efteråret i første omgang for nytilkommende flygtninge, og for at sige det kort, uden at fortabe os i for mange satser, så er det en ydelse på SU-niveau. Altså man forventer, at mennesker, der ikke har noget arbejde, mange af dem er ramt af traumer, de har en familie med, de skal leve for de regler, som gælder for SU, bortset fra de fordel i gåsøjne, der er for SU-modtagere, de må jo arbejde ved siden af, uden at det bliver modregnet i SU. De har adgang til billige lån, altså relativt, men favorable lånemuligheder. Og de har også, hvis ellers der er nogle boliger til dem, men i hvert fald i princippet jo ret til nogle særlige ungdomsboliger. De fordele har flygtninge, der kommer hertil. Og man også til kollektiv transport. Ja, og der er også noget rabat. Yes, der er rabat på transportmidler. Skal vi lige have været det? Og det er jo gode ting. Men de fordele har de mennesker altså ikke, som bliver henvist til at leve på en ydelse, der er på SU-niveau. Så det siger sig selv allerede der. Så har man jo iværksat massiv fattiggørelse af de flygtninge, der kommer til. Men den regering, den kan jo ikke få nok. Fordi så har den jo siden indført en udvidelse af den gruppe, der bliver ramt af integrationsydelsen. Og det forventer regeringen selv, at den gruppe så vil vokse til ca. 30.000. Nej, 21.000 mennesker, der vil blive ramt. Fordi de laver et bopælskrav indført, der siger, at hvis man skal have ret til kontanthjælp, så skal man bo her, have boet i Danmark i 7 år ud af de sidste 8 år. Og det gælder alle,
Så der er også nogle medlemmer og vælger i Dansk Folkeparti, der har vågnet op og sagt, hvad sker der? Fordi det rammer jo også mennesker med en etnisk dansk baggrund, der bare har været i udlandet for at studere eller for at have et job i nogle år eller hvad. Og de kommer herhjem, og pludselig så får de et brev om, du er lige blevet sat ned fra kontanthjælp og ned til integrationsydelse, fordi du opfylder ikke bopælskravet. Det er altså ca. 21.000 mennesker, der bliver ramt af det. Og det er jo en decideret fattigdomsydelse, det kan vi hurtigt blive enige om. Og den er jo med til den starthjælp, som VK-regeringen indførte, og som vi jo var med til at afskaffe sammen med Socialdemokraterne og resten af den såkaldte røde blok. Det er bare for at gøre det nemt, der er ikke noget rød blok tilbage i det, men bortset for os selvfølgelig, det er klart. Ja. Som vi også fik afskaffet i 2011, da vi fik et nyt flertal. Og det samme gjorde vi jo med de ydelser, jeg også kan sige noget om, altså kontanthjælpsloftet og 225-timersreglen, fordi de tre ting til sammen, det var jo noget, VK-regeringen havde, og som medførte en eksplosion i fattigdommen i det her land. Og især i antallet af fattige børn. Antallet af fattige børn blev fordoblet under VKO-styret, og det samme vil ske nu, det er der ingen tvivl om, det er der lige kommet en frisk måde analyse af fra Arbejdervægelsen og Erhvervsrådet i dag. Så det var ligesom den der integrationsydelse. Forestil jer, at I skal leve på SU-niveau. Prøv lige at tænke det igennem, hvordan I vil få jeres liv til at hænge sammen. Hvis I bliver indsat for det. Så er der det her kontanthjælpsloft og 225-timersreglen. Det er en del af den samme lovgivning. Og hvad går det så ud på? Ja, det er jo noget pjat at sige, at man indfører et loft over kontanthjælpen, for det var der også før. Det var lå bare sådan i snit en 4-5.000 kroner højere, end det gør nu. Så man sænker loftet over kontanthjælpen. Og det loft går ud på, at man sætter et maksimum for, hvor meget du kan få i boligstøtte. Altså boligsikring og særlig støtte, efter det, der i lovgivningen om social, aktiv socialpolitik hedder paragraf 34-støtte, som egentlig er en tvangsbestemt støtte, men som jo gives i dag til en masse mennesker, også som en permanent ydelse, fordi man simpelthen ikke har nogen andre muligheder, hvis de skal blive boende i den bolig, de har nu. Og der sætter man simpelthen et loft over den. Og lidt tal skal der så på det, fordi ham der Joachim B. Olsen, han var i debatten i går og siger til hende der med den ene mor med de fire børn, det var jo holdningen. Du har mellem 22.000 og 23.000 kroner til dig selv, siger han. Når skatten er betalt, ikke? Til dig selv. Han glemmer lige, at du er de der sted mellem 22, fortæller sådan set rigtigt nok. Enlig mor med fire børn. Med de offentlige ydelser, hun får. Det er jo ikke kontanthjælp, hun får 22.000. Det er jo fordi, hun får det samme, som andre lavlønede også har ret til, nemlig børnecheck og børnetilskud og hjælp til betaling af daginstitutionen. Det skal man hele tiden huske i den diskussion, at det er jo ydelser, som lavlønede familier også får. De får dem så måske gradueret lidt mindre, fordi de har en højere indtægt. Men oven i den mindsteløn, man sammenligner med, skal man jo huske, at der kommer jo også fra børnefamilier nogle andre ydelser, selvom forældrene er i arbejde. Men så siger han, jamen hun får så 22 til 23.000 til sig selv. Det gør hun jo ikke, fordi det er før hendes husleje, det er før andre faste udgifter. Så bare, nu skal jeg passe på med at bombe jer med en masse tal, og jeg skal nok sørge for problemet, jeg kan ikke finde et decideret internetlink, men Beskæftigelsesministeriet har jo lavet en oversigt over, hvad er egentlig rådighedsbeløbet, når de der faste udgifter er betalt. Og så er det jo pludselig en anden snak. Fordi hvis vi så tager hende med de fire børn, så er det altså 15.600 kroner. For de penge skal hun få fem menneskers liv til at hænge sammen med alt, hvad der er af køb af mad og tøj og fritidsaktiviteter. Fedt er det sgu nok ikke råd til at ud af det beløb der, og så videre. Så det er jo kun hun har, når boligen er betalt, og de faste udgifter i forhold til daginstitutionen. Og der er også medregnet de ydelser, som man får som børnefamilie.
Det betyder så, at denne her mor, enlige mor med de fire børn, hun har så et rådighedsbeløb til på 15.600 kroner. Det er så et fald på næsten 5.000 kroner i forhold til, hvad der er i dag. Så en mor med fire børn, enlige mor, hun mister altså omkring 50.000 kroner om året i kraft af det her kontanthjælpsloft. Så kan man gå derned af. Men nu tog jeg hende, men vi kan gå ned til den med to børn, som måske er en mere typisk familie. Så er det nye loft for den familie 14.400 kroner. Det er så rådighedsbeløbet til dem, og det er et fald på 1.200 kroner. I gennemsnit skal man så huske. Fordi hvis man går til den samme familie i de store byer, de almene boligområder, de store byer, København, så kan man ikke finde boliger til den husleje, som ligger i det her regneeksempel. Det er gennemsnitsberegning med en husleje på 6.138 kroner for en familie i den størrelse der. Og så kommer så udgifterne oveni, altså fællesudgifter, el og varme og den slags kommer oveni. Det kan man altså bare ikke finde. Jo, man kan godt finde en almen bolig, men så skal du ned i en meget lille en, hvis du kommer ind til de store byer. Så det var sådan lige bare et par tal. Så tror jeg, det er rigtigt med det. Hvis vi så går til 225, og jo, bare for at sige generelt, så er det der loft skruet sammen på den måde, at enlige forsørgere, det er dem, der bliver ramt hårdest. Altså dem, der måske i virkeligheden er sværest ved at kæmpe sig ind på arbejdsmarkedet eller i gang med en uddannelse, det er dem, der bliver ramt hårdest af det her kontanthjælpsloft. Egentlig kan ikke mærke det, fordi sådan er reglerne om det loft skruet sammen, så det rammer altså især mennesker, der får meget i boligsikring og i boligstøtte. Og det er jo noget, vi har valgt herhjemme for mange, mange år siden, at give en god boligsikring og en god boligstøtte til børnefamilier. Fordi vi jo har haft en holdning om, at det, at folk er arbejdsløse eller langtidssyge, det skal ikke gå ud over børnene. Vi skal ikke forstærke den onde cirkel, der hedder, at børn, der vokser op i en fattig familie, som er uden for arbejdsmarkedet og alt det der, at de også skal havne i samme situation. Det gør de jo nok i stor grad i forvejen, men vi skal ikke forstærke den onde cirkel. Det har jo været en fælles forståelse i Danmark, som også har samlet hen over midten. Men det er den forståelse, der er brudt nu. Nu skal lige nøjagtigt den gruppe straffes, ligesom den blev under VK-regeringen, med den samme konsekvens, som EU-rådet, den jeg har smidt på min hjemmeside, på min Facebook-side, så kan I finde analysen der. De har jo påvist, at der vil ske en fordobling i antallet af børn, der ryger ned under den fattigdomsgrænse, som den tidligere regering fastlagde, men som den nuværende regering har slået en streg over og siger, at det behøver vi ikke, for der bliver jo ikke nogen fattige, bare fordi vi laver sådan noget her. Så det var sådan en korthed om dagen. Så er der 225-timers-reglen. Den tager vi lige med. Hvad er nu det for noget? Jamen, det er jo også en regel, der ligner en, der var før. Den går altså ud på, at hvis du ikke kan præstere 225 timers arbejde, det skal være ordinært ustøttet arbejde inden for et år, så bliver du skåret i kontanthjælpen. Og det kan være 1.000 kroner eller 500 kroner afhængig af, hvem du er, hvilken familietype du hører til. Men hvis du er ægtepar, så er den virkelig farlig, fordi så betyder den jo, at du helt mister den ene parts kontanthjælp, hvis begge parter er i den situation, at de ikke er i stand til at arbejde 225 timer. Så ryger den ene parts kontanthjælp. Det er altså 162.000 kroner, der ryger ud af familiens budget, hvis man ikke opfylder det. Så tænker alle, hallo, jamen, hvor svært kan det være? Altså, gå ud og skaffe dig, det vil sige, at beskæftigelsesministeren går derned på jobcenteret. Men der er det jo noget andet, vi skal have fat i, når vi snakker om de her regler, også integrationsydelsen og kontanthjælpsloftet i det hele taget. Det er altså sådan, og det er ikke nogen rar erkendelse, men det er virkeligheden, at 75% af kontanthjælpsmodtagerne, og dem er der 152.000 af, 75% af dem, der har kommunen selv vurderet, at de er det, der med et meget fint ord hedder aktivitetsparat. Det betyder, at de ikke står til rådighed på arbejdsmarkedet. De er ikke i stand til at forsørge sig selv gennem et lønarbejde.
Det er definitionen på at være aktivitetsparat. Og ordet er så lavet, fordi så betyder det, så skal de udsættes for de andre aktiviteter, der så kan bringe dem nærmere arbejdsmarkedet. Men sagen er altså, at der er lavet nogle regler, som rammer ca. 100.000 mennesker i princippet. De bliver måske ikke alle sammen konkret som personer omfattet af dem, men reglerne rammer 100.000 mennesker, som per definition ikke er i stand til at gå ud på arbejdsmarkedet og arbejde og skaffe sig et ordinært arbejde. Og så er det de sidste 50.000. De er jo så defineret som arbejdsmarkedsparate. Men igen, der er jo en grund til, at de er på kontanthjælp. Og det er jo, at der ikke er noget arbejdsmarked, der står til rådighed for det. Selvom de per definition jo skal stå til rådighed og også bliver straffet hårdt, hvis de ikke gør det. Altså den der myte om, at kontanthjælp, det er sådan noget, man kan vælge at være på. Altså det er jo også en myte, som ham der Joachim prøver at skabe, og som regeringen også prøver at skabe lidt mere sådan indirekte mellem linjerne. Det er jo en kæmpe løgn. Sådan er det jo ikke. Du skal jo møde til jævnlige samtaler, du skal gøre nøjagtigt det, jobcenteret siger, du skal gøre. Og det gælder også, selvom du er aktivitetsparat. Hvis ikke du møder op til samtalerne, uanset om du er dødssyg og ikke kan tage dig sammen, eller du er bare så totalt forvirret op i dit hoved eller psykisk syg, så skal du følge og leve op til de krav, jobcenteret stiller til dig. Hvis ikke du kommer til møde, og du udbliver fra et møde, og de slet ikke hører fra dig, så risikerer du at blive trukket i kontanthjælp. Så det der med, at man bare lige kan vælge at være på kontanthjælp, det er en kæmpe løgn, ligesom meget det andet, de kommer med. Det var lidt om 225-timersreglen, og så fortsætter vi i kæden af løgne. Den største af dem alle sammen. Det skal kunne betale sig at arbejde. Fordi hvis vi giver de arbejdsløse, herunder de syge, økonomiske incitamenter, så vil de komme i job. Det bygger filosofien på. Det strider jo imod en mere sund logik. Hvorfor skulle der opstå flere arbejdspladser? Fordi vi tager nogle penge fra de arbejdsløse og syge mennesker. Det kan man ikke rigtig forklare med folk, men derfor så bliver det jo pakket ind i alt muligt, og udbudsteorier, og lige op og komme herned, og lange analyser, og hvad ved jeg. Men altså, mere indviklet er det jo ikke. Filosofien bygger på, at hvis vi tager nogle penge fra de arbejdsløse og de syge, og det gælder jo alle de reformer, jeg startede med at snakke om, det er jo det, de bygger på. Det der økonomiske incitament. Uanset hvilken regering, der har lavet dem, så kører de videre med de samme regnemaskiner, som man har inde i Finansministeriet. Og de er kodet med den der dybe, dybe visdom, at hvis vi tager nogle penge fra de arbejdsløse og de syge, så kommer der flere i arbejde. Det sjove er jo, det tror regeringen ikke engang selv på. Når man kigger på lovforslagene om integrationsydelse, kontanthjælp, 225-timersregel, så, og vi lægger dem sammen, så er det 50.000 mennesker, der bliver ramt af de her regler i et rundt tal. 50.000. Det forventer regeringen selv, det kan man læse i lovforslaget. Så mange vil blive ramt til sammen de der regler. Cirka 30.000 er kontanthjælpsloftet og 225-timersregel, og cirka 20.000, der bliver ramt af integrationsydelsen. Den samlede jobeffekt af de tre såkaldte reformer er 1.100 personer. Regeringen forventer, at 1.100 personer kommer i arbejde. Man straffer 50.000. Så det tror de ikke selv på. Og så er det jo, at vi skal begynde at stille spørgsmålet. Hvad fanden handler det så om? Ja, det er jo ikke så indviklet. Fordi de der reformer, de tilvejebringer jo til sammen en besparelse på, ja, 1,5 milliarder eller sådan noget deromkring. Og de penge er allerede brugt. Mange gange. Til skattelettelser. Okay. De blev brugt af den tidligere regering, ikke de penge, men da Mette Frederiksen sparede, jeg tror det var 500 millioner på kontanthjælpen, det var jo de unge, der blev straffet der. Alle unge under 30 skulle jo fra dag af, fra Mette Frederiksens kontanthjælpsreform, sættes ned på SU-niveau. Det var også det med det økonomiske incitament, fordi så skulle de nok komme i uddannelse, de unge mennesker. Og det får de et pålæg om, og hvis ikke de melder sig til en eller anden uddannelse, så bliver de straffet, og risikerer de at miste deres kontanthjælp, som så lige blev sat ned til det halve, rundt regnet, kronetal. Altså, og bare til, så vi har størrelsesniveauet, at kontanthjælpssatsen for en enlig, den er jo i dag 10.800 kroner. Og den lave sats, den er så cirka 6.000. Det er først skat. De taler først skat. Yes. Så det er bare størrelsesniveauet.
Og det er klart, der fremkommer en besparelse, og de penge blev jo brugt af den tidligere regering til skattelettelser, som kom de 10% rigeste til gavn. Og det vil den nye regering også bruge besparelserne på kontanthjælpsloftet og integrationsydelsen til. Så det er den ene ting, det drejer sig om. Der skal laves nogle besparelser, så vi kan give noget økonomisk incitament til at arbejde mere. Og det er jo meget pudsigt, ikke? Fordi dem nede i bunden, hvis de skal have et økonomisk incitament til at arbejde, så gør man det ved at tage penge fra dem, men dem oppe i den anden ende af samfundet, de gider åbenbart kun arbejde, hvis de får nogle skattelettelser. Det er en fin logik i det. Men der er nok mere i det, end som så. Hvad mener de, når ham der beskæftigelsesministeren bliver ved med at sidde og messe den ene time efter den anden, på det ene samråd efter det andet, messer han som en præst, det skal kunne betale sig at arbejde? Amen. Hvorfor bliver han ved med at sige det? Jamen, der skal vi lige dykke ned i de der regnmaskiner. Fordi, og det er en blodig alvor, selvom man jo ikke ved, om man skal lide eller græde, når man hører, hvad logikken er. Det hele bygger på, at hvis man øger udbuddet af arbejdskraft, og det er det, de mener, når de siger øge arbejdsudbuddet. Der er nok mange danskere, der tror, vi skal øge arbejdsudbuddet. Det er jo dejligt, så kommer der nogle flere arbejdspladser. Nej, det er ikke det, det handler om. Det handler om at øge udbuddet af arbejdskraft. Og hver barn ved, hvad sker der, når man øger udbuddet af arbejdskraft? Det betyder, at flere arbejdsløse slås om de samme job. Ja, så går lønningerne den der vej, eller i hvert fald stagnerer og måske falder, hvis der ligefrem også ordentligt. Det kommer en stor arbejdsløshed. Det er almindelig logik, og det er også det, de teorier bygger på. Men de er skruet sådan sammen, at de forestiller sig, at det er løsningen på krisen, det er at presse lønningerne nedad. Fordi så bliver det så billigt, så arbejdsgiverne har lyst til at investere. Og så kommer der en masse arbejdspladser. Så det er hele den der omvej, vi først skal. Problemet ved den måde at løse krisen på, er jo bare, det kan gavne eksporten. Men det ødelægger jo også forbrugsmulighederne i vores eget samfund på hjemmemarkedet. Og det pudsige er jo, at alle landene kører efter den model. Så er vi jo på vej ind i en stor, vigtig diskussion om hele det økonomiske system. Også kaldet med et grimt ord kapitalisme, for det er jo mekanikken i en kapitalistisk økonomi, vi taler om her. Det fører måske lidt for langt, det kan vi tage op i debatten, men bare for ligesom at sige, hvad er det for en tankegang, der ligger bag de der reformer. Og så vil jeg gerne give jer et eksempel, det henter jeg et lidt andet sted, på hvor dødssyg den logik er, det er jo logik, det er gåsøjne, men den tankegang. Før sidste, vi fik med fra, ja, hvad hedder det her, Thorning-regering, der var vi jo enige med hende og de radikale og SF om, at nu lover vi arbejderbefolkningen, at vi afskaffer varighedsbegrænsningen på sygedagpenge. Det er jo sådan, og har været det i mange år, at du får ikke lov, selvom du er dødssyg, så hvis du har ret til sygedagpenge, du får ikke lov at beholde den. På et tidspunkt, så der er en varighedsbegrænsning som hovedregel, så er der nogle forlængelsesmuligheder. Det var der også tidligere. Det var 52 uger. Der lovede vi hinanden, at når vi fik flertal, så skulle vi afskaffe det. Det skrev Thorning ind i regeringsgrundlaget. Ud fra en sund og fornuft, der siger, at folk skal have sygedagpenge, hvis de er syge. Altså hvis de ikke engang har opnået retten til dem, så skal de også have dem, hvis de ikke kan arbejde. Så det var jo rigtig godt løftet, og det var vi alle sammen glade for. Så gik den ene måned efter den anden. Der kom sgu ikke noget forslag om at fjerne varighedsbegrænsningen på sygedagpenge. Så begyndte jeg at stille nogle spørgsmål til Mette Frederiksen. Hvor blev de der af, de der forslag? Du skriver jo i regeringsgrundlaget, at det var klokkeklar tekst. Det er ikke noget at diskutere. Hvor blev den af? Jamen, der fik man sådan nogle vævende svar. Til sidst så måtte jeg jo spørge et meget kontant. Hvad koster det og afskaffe varighedsbegrænsningen på sygedagpenge? Og så bliver det interessant. I kroner og øre, altså i mere udgift for staten, der var det cirka 300 millioner kroner. 298 millioner ville det koste. Ud fra en vurdering af, hvor mange der så skulle have sygedagpenge i længere tid. Nå nej, stod der så det regnestykke. Det kan vi jo ikke. Så billigt er det ikke, det er meget dyrere. Fordi hvis vi giver de her mennesker sygedagpenge i længere tid end de 52 uger,
så holder vi dem jo væk fra arbejdsmarkedet. Det går ud over arbejdsudbuddet. Og det betyder, at så får vi færre arbejdspladser. Med det resultat er regningen for at afskaffe varighedsbegrænsningen på sygedagpenge vokset til næsten 1 milliard. De 600 millioner, det var det, der hedder dynamiske effekter og adfærdsændringer. Og bag det ord gemmer sig forestillingen om, at hvis man giver syge og arbejdsløse mennesker en nogenlunde tryg tilværelse, når de er arbejdsløse og syge, og dermed ude fra arbejdsmarkedet, så holder man dem væk fra arbejdsmarkedet. Det er det hele filosofien bygger på. Og den regnmaskine, den kørte dengang, og den kører nu. Og det kan I godt se, så er det jo oppe bak, fordi det er jo næsten ikke til at finansiere, når man foreslår at rette op på noget af det her. Ikke? Fordi så kommer den bong hele tiden oveni, og det går jo ud over arbejdsudbuddet. Så er der det der SU. Det er jo ikke gennemført endnu. Men det, som Lars Løkke foreslår som en del af sin helhedsplan, det er, at der skal spares frem til 2025 4 milliarder kroner om året på SU. Det er en rigtig stor sæt penge på det område. Og det gør man ved at nedsætte det beløb, man har ret i til i uddannelsesstøtte. Jeg tror, det er nogenlunde en halvering. Ja, det er det. Altså fra de her cirka, så har vi bare en enlig udgående 6.000, ikke? Det vil man så nedsætte til omkring 3.000, hæng mig ikke i decimalerne. Men så kan de få lov at låne i stedet for op til og lidt over det samlede niveau, der er i dag. De får også lov til at arbejde mere og tjene penge, uden at det bliver modregnet i SU. Til gengæld så regner man jo med, at de oveni, at de skal til at arbejde mere, hvis ikke de vil gældsætte sig ud over alle grænser, at så vil de blive i stand til at gennemføre studierne hurtigere. Derfor så klipper vi det 6. år, hvor de må få SU. Det klipper vi lige, sådan at de skal gennemføre studierne på normeret tid. Fokus, fokus. Det er ikke så svært at se, hvem det kommer til at gå ud over. Det er jo de unge mennesker fra sådan nogen som vores familie, der ikke har en masse kiste, penge på kistebunden, som de kan kaste efter de unge og købe en fed lejlighed til dem på Nørrebro, og hvad ved jeg. Det vil også få den konsekvens, at det jo bliver sværere for børn fra ikke pengestærke familier at gennemføre studierne på normeret tid, hvilket vil medføre, at de unge mennesker, der gennemfører videregående uddannelser, bliver selv uddannelser på 4 år, 3 år. De bliver jo forgældet. Det er jo egentlig også meget godt, set fra et arbejdsgivers synspunkt. Fordi så vil de jo i endnu højere grad melde sig i køen, når de er færdige fra den lange eller videregående uddannelse. Så melder de sig jo med endnu større hast i køen og kampen om jobben. Og så er vi tilbage ved det der med arbejdsudbuddet. For at være helt sikker på, at de gør det, så vil man lige snuppe en måneds dagpenge fra dem, når de er færdiguddannede. Den såkaldte dimittendsats, altså studerende har jo mulighed for at blive medlem af en A-kasse, så de kan opnå dagpengeforsikring på en specielt lidt lavere sats, men alligevel væsentligt mere end SU, når de er færdige. Men der klipper man lige en måned fra dem. Så det er... Det er i grove træk, hvad den der SU-forringelse går ud på. Nå, men jeg kan se, at jeg har fået talt jer ned i et sort hul, og det er jo... Det var jo sådan set lidt formålet, fordi så vil I jo blive glade bare for den mindste lille smule, der peger i en anden retning, ikke? Og der er ikke så helvedes meget andet, end jeg vil sige en ting. Det er jo kun en fornemmelse. Jeg ved ikke, om I har den også, det vil jeg gerne høre. Okay, så min var inde på. Jeg har været med rigtig mange år. Og man kan ligesom nogle gange mærke lidt på sin krop, at der begynder at ske nogle andre ting. Altså, at der bliver lidt mere opmærksomhed på, hvad konsekvensen er omkring alt den her politik, der bliver lavet. Et tegn, det er jo, at en gruppe, som er blevet ramt enormt hårdt, det er jo de her mennesker med sygdom og handicap og alting. De har virkelig fået lov at betale prisen, både af Mette Frederiksen og også af den nye regering med de her kontanthjælpsloft og ting og sager.
For 10-15 år siden, så ville de bare have siddet derhjemme, mutter sig alene og grænne sig og kigget ind i en væg og ikke vidste, hvad de skulle stille op. Det er der sikkert også rigtig mange af dem, der stadigvæk gør, som bare er dybt fortvivlet og ikke ved, hvordan fanden de skal få deres liv til at hænge sammen. Men der er altså sket noget nyt, og det var Mette Frederiksen, der bad dem om det. De er begyndt at organisere sig. De er begyndt at skrive på Facebook, slutte sig sammen i grupper. De er sågar begyndt at gå på gaden. Det her bekæmpt fattigdom nu, det bliver jo i høj grad drevet af mennesker, som netop er blevet udsat for den her lovgivning. Det er noget nyt, og det skal man bakke op om og gøre synligt. Det har vi også set i den her bevægelse, der startede med at hedde Syg i Svendborg. Jeg ved ikke også, om vi har en, der hedder Syg i Esbjerg, men altså, det er jo igen et eksempel på, at de her meget hårdt ramte mennesker, de siger, at det kan sgu ikke være rigtigt. Og det er ikke min skyld, jeg har havnet i den her situation, og det er ikke kun mit problem, det er sgu et samfundsproblem. Og det er jo den vej, vi skal. Så synes jeg også, at de her velfærdsdemonstrationer, der har været den 12. maj, kamp mod nedskæringerne, altså omprioriteringsbidraget og alt det, som jo også handler om, hvordan de mennesker bliver behandlet, der er arbejdsløse og syge og handicap og ting og sager ude i kommunerne. Det er jo også et godt signal. Og jeg synes, det var flot i betragtning af, at det er en broget situation, fordi der er nogle steder, der forhandles budgetter alle steder, og situationen er meget forskellig i de forskellige byer lige nu omkring kommunernes økonomi. Alligevel lykkedes det jo i går at få demonstrationer, aktiviteter, markeringer i 42 byer. Og det er ligesom noget nyt. Og det er noget, der sker på landsplan, og folk begynder ligesom at tænke i de samme baner, det har de nok gjort hele tiden, men pludselig finder de ud af, der er alle mulige andre, der tænker ligesom jeg. Og det er jo der, det starter. Omkring SU er der også noget at bygge på. De studerende, de er jo rasende over forslaget der i helhedsplanen. Og der skal vi da regne med, at mindre der sker alle mulige andre politiske, han udskriver valg, eller de får lavet en plan, eller hvad ved jeg. Men så længe han fastholder de besparelser, det mobiliserer de imod, så den 19. oktober skal vi regne med, at der kommer nogle ret store uddannelsesdemonstrationer. 4. oktober åbner Folketinget. Der er den her gruppe, der hedder Bekæmp Fattigdom nu, de laver en demonstration på Rådhuspladsen. Den bliver nok ikke ret stor, det bliver ligesom det plejer. Fordi den kongelige danske fagbevægelse er ikke sådan helt rigtig op på duberne, og det vil jeg så slutte med, at det er jo den forudsætning, vi skal have opfyldt, at fagforeningerne er nødt til at sige, at det her, det vedrører altså den ganske almindelige lønmodtager, der måske ikke bliver ramt personligt, men alene det er, at den lovgivning, den bliver indført, det rammer os jo, for det er jo med til at svække os, som arbejder over for arbejdsgiverne. Det er jo den korte historie, der er i det. Det er ikke helt gået op for fagbevægelsen endnu, at det er noget, de skal forsøge at oplyse og mobilisere og samle medlemmerne omkring. Det skal nok komme på et tidspunkt. Det er jeg som ikke så bange for. Og det er sådan noget, vi skal hjælpe til med. Så med de her super optimistiske fremadrettede budskaber, så vil jeg sige tak, fordi I lyttede så længe, og jeg holdt skarpt øje med, om der var nogen, der sad og faldt i søvn, og det er muligt, der er nogen, men så har de været gode til at skjule. Så tak for det.